Nå I alle sammen. Leg spike. Nå. Ah. Kører vi. Ah. Vi vil Ja. vise jer de mere simple redstone. De der hurtige nogen der. Som Gex, Brian og Potter, de konkurrerer om. Vi har lavet en 1x1. Ja, vi er bare... Prøv at se hvor hurtigt den er. Det er helt væk. Og den kan indstilles. Ja, fordi... Man kan trykke langsommere. Man kan trykke hurtigt. Ja. Og så er det den her. Det er den der... Det er den lynende hurtige. Det er den det er hurtige. lynhurtigt. Men du kan også gøre den Så kan langt. man også trykke langsommere. Ja, det kan jo stille sig helt lortet, ikke? Ja, ikke? Og så er der den der man kan kaste ting ned på, ikke? Og så samler makkeren dem Så op. samler man den op. Ja, det går genialt, ikke? Jeg har ikke flere ting. Man kan også selv gøre det. Prøv at se. Man samler bare selv dem op. Ja, så kan det så være langtidsvarende. Ja, den kan vare i 5 minutter, hvor den bare kører, så slukker den. Og så er der den, man skal stå på. Eller har en minecart. Så hopper man på. Så hopper man sgu ikke ind. Man på igen. Det var ikke væk. Det var sindssygt. Så den Potter, Brian og Gex. Vi har lavet røv. 1x1 maskiner. Den har bare ikke set, bare. Nå jo, den her, den kan du have på alle siderne. Der kan du købe redstone fra alle siderne. Ikke? Ja. Prøv lige at se, der står Gex. Ukraftet med Gex, hvad er din kommentar? Hans kommentar er, vi kørte sgu ind med penis. Det fylder chatten. Du har bare fået det til at spamme hele chatten ved at højre klik på dem. Og ja, simpelthen, det var så vores 1x1 redstone converters. Goddag. Det er bare, jeg har ikke andet at sige end owned. Skal vi sige farvel? Ja, farvel. Farvel alle sammen, og owned Gex og Potter og Brian.